Nu skal jeg lege gerne min film ude på YouTube med mine søde marsvinunger, Perle og Laban. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme. Når I får tid til det, så er det bare med om at få det gjort lige med det samme, når I får tid til det. Med at få liket alle mine film ude på YouTube med mine to søde marsvinunger, Perle og Laban. Sådan der.